Aftens medvært er 65 år gammel Nibunit, som samler på underbukser og danser, når han skal stresse af. Han har netop modtaget Aalborg Kongres og Kulturcenters forårspris 2017. Og til september er han aktuelt med musicalen I Love It. Historien om hans farverige liv. For fjerde gang i Natholdet, giv en stor hånd til Ole Henriksen. Jeg vil ved nu, alle er med på det. Det er den bedste dag, jeg nogensinde kunne have.